Hej Christoffer. Hej Lars. Så sidder vi på dit fine hotel herude på Amager. Yes, tak fordi I har tid. Jamen det prioriterer vi gerne. Vi har jo lige i sidste uge startet to nye hoteller op. Inde på Vesterbro. Nemlig. Ansgar og Saga. Yes. Hotel. Yes. Og det er vi jo rigtig glade for. Men jeg tænker, inden vi lige starter med at dykke nærmere ind i det, så vil jeg gerne lige høre, om du lige vil præsentere lidt omkring Go Hotels, ja, generelt som koncept, og, ja, og din rolle i det her. Selvfølgelig. Ja. Jamen altså, Go Hotels er jo Go Hotel Copenhagen, hvor Tim Tittmann er direktør, og så er der Go Hotel City her på Lærgårdsvej, og så har vi købt Go Hotel Saga og Go Hotel Ansgar, så vi nu har fire hoteller her i København. Saga, Copenhagen og City er jo udpræget budgethoteller, to stjerner, og så har vi jo tilføjet Ansgar, et trestjerne hotel. Klassisk city hotel, så vi tænker, at det kommer til at fungere rigtig godt, og vi måske kan ramme nogle segmenter, som også er henvendt til trestjernet marked, så det er lidt spændende at gå fra 2 til 4, ja, på relativt kort tid. Ja. Så ja, spændende, og hvad det må bringe videre, især når der er ting, at de begynder at åbne op igen. Ja, lige præcis. Også fordi man kan sige, her hvor vi sidder nu, det er jo helt nybygget. Ja, det må man sige. Altså, det er jo, den eksisterende bygning var jo kontorhotel, som vi så har konverteret om til hotel. Ja. Og så har vi bygget 2 etager ovenpå med lejligheder, så vi har 10 lejligheder tilføjet til selve bygningen. Ja. Og så har vi jo så valgt, som I kan se, at placere alt op på 4 etager, og det er lidt anderledes i forhold til så mange andre. Men det fungerer rigtig godt. Vi har en veranda og en rooftop, som spiller godt ind, når vi taler fællesområder. Så ja, det er godt. Ja, man må sige, at den der rooftop, den trækker lidt. Ja. Og nu er der også udservering, så det er helt perfekt. Lige præcis. Der kommer vi i hvert fald til at sidde. Præcis. Det lyder godt. Så, men jeg tænker, nu når vi har startet de her to hoteller op, om du lige vil sætte et ord på, hvorfor det er, I vælger at bruge WasteApp som en naturlig del. Ja, altså vi har jo brugt WasteApp i lang tid. Altså Tim startede jo med at lancere det ude på Go Hotel Copenhagen. Og vi kan jo Go Hotels rigtig godt lide digitalisering, og det har vi på mange områder. Om det er online check-in, om det er nøglekort på mobilen, om det er glemmesager, så kører det online. Så derfor er det jo helt naturligt, at vores håndtering af renovation, det også ligger online. Mm. Så man kan sige, at de første erfaringer, vi har gjort, jamen, de er jo blevet gjort ude på Go Hotel Copenhagen. Og når tingene de virker, jamen, så er det jo dejligt nemt at kunne eskalere det op. Så derfor var det jo først, jeg gjorde, da vi åbnede Go Hotel City, det var at få dine kontaktdetaljer fra Tim, og så få sat det i gang her. Og meget nærliggende, så er der Saga og Ansgar, som vi åbnede, så i sidste uge mødtes vi rent faktisk derinde og fik det op at køre med det samme. Jo, præcis. Ja, og hvorfor er det, I vælger at bruge WasteApp? Altså, man kan sige, der er jo den nemme metode at bare lade det hele køre, men I har jo valgt at ligesom gøre noget aktivt i forhold til WasteApp. Så hvad er det, hvad giver den for jer? Jamen altså, de første erfaringer, eller det vi gjorde førhen, det var jo bare, der lå bare en fast aftale hos, det har sikkert været City Container eller HCS, hvilket jo også er fint nok. Men der har vi jo ikke en fast aftale, hvor de måske har tømt hver uge eller hver anden uge. Og det betaler jo du for. Og man kan sige, at det er ikke sikkert, at behovet er der hver gang. Så det, som vi har opnået, det er jo, at vi får tilpasset det, så vi får vores tømninger på vores renovation, når vi rent faktisk har brug for det. Og det går fra, at vi har en fast omkostning til at have en variabel omkostning. Og for os, der passer det rigtig godt ind i vores forretningsmodel, som jo er baseret på få faste omkostninger og en masse variable omkostninger. Så på den måde har det fungeret rigtig godt for os. Og det er klart, når vi så tager to hoteller mere, jamen så skal vi selvfølgelig have strømlinet en masse opgaver, og der var det nærliggende at kontakte jer, og simpelthen få sat det i gang fra dag 1 af. Så da vi mødtes i sidste uge, jamen, der fik vi taget billeder af containerne, vi fik sat det op på folks mobiltelefoner, og jeg tror faktisk, jeg talte med teknikeren fra Ansgar og Saga, og han havde allerede lavet den første bestilling. Så på den måde er det også enormt brugervenligt for dem, og giver også en fleksibilitet i deres arbejde. Man kan sige, over på Ansgar og Saga, jamen, der har vi en tekniker til to hoteller. Det vil sige, det klarer han. Når han ser containeren fyldt, så bestiller han det.
Og det ligger også på vores hotelchefers telefoner, så skulle han have ferie eller ikke lige være der, eller det kræver en tømning, jamen så kan de klare det. Så ganske brugervenligt på den måde. Det er dejligt at høre. Det er vi glade for. Det er også noget af det, vi plejer at sige, når vi er ude, at jamen, vi kører ikke, før det virker. Og der går jo tydeligvis heller ikke lang tid, før at, man så begynder at bruge systemet efter. Nej, det fungerer. Ja, det er dejligt. Så, ja. Men tusind tak for ordene, Christoffer. Det var så let. Og tak, fordi vi måtte besøge det fine hotel her. I er altid velkommen. Lige præcis. Ja, næste gang, så kan du være med en drink på terrassen. Det tænker jeg, at vi kan. Altid. Tak. Selv tak.